bare en slappe dag hernede ved svømmepunkten. Og en lille snak om, hvordan det går. Jeg synes egentlig, det går ganske udmærket hernede. Julen og nytåret og alt det der stress og jæt har vi også hernede jo. Så det er heldigvis også. Så, men det er jo dejligt at besøge svømmepunkten. I nogle 30 grader. Så, men altså, hvad der skete af mine ting og sager hernede, der er jo ikke sket det store, synes jeg. Masser af arbejde. Har det travlt. Der er arbejde hver dag. Der er ikke rigtig noget hernede, der hedder weekend. Der er ikke noget, der hedder 7-15 job. Det er i mit vedkommende PC, der er det for senest 10 morgen. Til omkring min nat. To forskellige arbejde. Så det kan godt være lidt hårdt. Men som I kan se, så er der også super lækkert hernede. Og jeg er fint tilfreds med at bo her. Jo, det værste der skete, det er, at grunden til mikrofonen på den her video, den er så ringe. Det er simpelthen fordi, at den sidste video, jeg lavede, den der lille pizzasnak her, den mistede jeg min receiver. Er det for helvede bare været en af mikrofonerne, altså. Fordi dem har altså to af, men der er for mine receiver. Og årsagen til, at jeg ikke rigtig har købt nogen nye. Det er fordi, jeg ved simpelthen ikke, om det stadigvæk skal være bøjer. Eller om jeg skifter til noget, måske DJI eller noget. Eller noget helt andet. Jeg håber, at I kan høre mig på den her video. Om ikke andet. Og jeg har jo selvfølgelig den anden røde mikrofon, jeg bruger til min spejderreflex, når jeg laver video med den. Men den er sgu ikke så optimal, synes jeg. Ikke lige til det her i hvert fald. Så, men det er sådan set det mest tragiske, der er sket for mig nu. Og mest det lort. Ja, som I så, hvis I har set videoen på en bogjertur, så så jeg også, den gik fint. Og som sagt, i den anden video, der var også en masse spørgsmål ud fra immigration i lufthavnen. Så, men der kan I se det i videoen, som jeg har set. Kommer et link et eller andet sted. Så. Men det her, det var sådan set egentlig bare lige en lidt kort video for mig. Hernede på mit lækker poolområde. Og den bygning til højre, den der, det er der, jeg bor. Min udsigt, den ligger altså bare ud til den anden side, som I sikkert også har set. Men vi sidder nede i det der, på den tidligere barområde, som vi også kan se med stolen ude i poolen. Og så videre og så videre. Men det er fint. Og de passer på den. Der bliver farvet gjort rent noget hver dag. Og en gang om ugen tester de vandet. Vi håber det egentlig. Går ud fra det her. Så det er jo fantastisk. At det ikke er sådan. At de virkelig tager hånd om det hernede. Og det ikke bare er noget andet. Joks, som det er nogle andre steder ved andre vis over sådan noget. Så det er jo fantastisk sted at være og bo. Jeg kunne godt have fået en lejlighed, der vendte ned mod poolområdet. Men med børn med skrig og skrål, skal jeg ikke have døren åbne, når jacuzzien kører. Baggrunden, så tænker jeg nej. Og så valgte jeg også den anden
Også fordi der var vaskemaskinen, så var der ikke en anden, som lå i bygningen. Der, en eller anden sted. Også på 6. sal. Vaskemaskinen, og så at der var ro. Så det var de hovedsagelige grunde til, at jeg valgte den kampe. Ja, så var der også en lille huslejstigning. Efter de første 6 måneders kontrakt, jeg havde, der var den på 8.15 udslag, 8.500 bat. Den steg så til 9.000, og det var 500 bat mere, så herreste gået. Det går nok. Og det var sjovt med udlageren, for at sige til mig, at muligvis vil stige til 10.000 bat. Men du kan godt være ejeren af lejligheden, du vil have 12.000 bat, så sagde jeg til ham med det samme. Glem det. Det er en stigning på, ja, 40%. Det var fandme godt glemme. Så fandt jeg da bare et andet sted at bo. Men nu sagde jeg så 9.000, så det er fint. Han gik firmaet med sig. Så det var færre nok, fordi så var der alt det der med flytning og indskud og alt det andet møg der. Så okay. Men det var alt for mig denne gang. Jeg håber, vi ses igen. Tak fordi I så med. Vi ses.